What are you doing? Hi Emma and Melanie, the host of The Daily Show is not around today, so you will have to complete a task that he has set out for you to do. You have to act in a Danish short film during a Christmas time theme. Could you take a couple of steps back, please? Very good. Now Melanie, could you please say hello in a very nice way, please? Come on, Emma, you have to do it too. Oh, yeah. Okay. Now that you have great acting skills now, I'll let the two of you take it from here. Good luck. Hello. Hello. Tuck. Tuck. Hoyt von Treyes Grønne Top. Pressing out, yeah. Stråle jule glansen. Stråle jule glansen. Hoyt for treyes grønne topp. Stråle jule glansen. Is that right? Yes. You. Now you give your statement with your finger. Oh. Louder. No. No. Hate to think what's behind my head. No. Thank you. Tuck. Strolling all like glancing. Spill a man, spill loose up. Spill a man, spill. Her er deres julegave for den tippe. Nej. Jamen, tusind tak. Jeg skulle da ikke have haft noget. Nej, hvor er det pænt, er det? Er den bundet for svært ind til dem? Nej, nej. Jeg skal bare give mig tid. Sådan er det jo i julen. Ja. Og så er det så spændende, hvad der er inde i, ikke sandt? Ja. Jeg kan næsten ikke vente, til vi ser den. Nej, jeg kan heller ikke. Nu skal vi se. Jamen, du godeste. Jamen, du godeste. Det er et generet eksemplar. Ej, hvor er jeg glad for det. Tusind tak. Det var så lidt. Ikke tale om, men jeg har også noget til dig. Har de det for ja, den tippe? Det har jeg rigtig nok. Vil jeg også have gaver? Ja. Værsgo, tak. Tusind tak, frøken Tippe. Glædelig jul. En middag for to på den hvide hane. Kom derhen, så får du en overraskelse. Ej, mange tusind tak, frøken Tippe. Så kom jeg alligevel ud i år. Og så med dem. Ej, nej, det er bedre. Nej, Thijs. Nej. Det er en helt anden årsag, så, men det skal jeg nok sætte dig ind i lidt senere. Hallo. Har du inviteret nogen? Nej. Vi er lukket i dag. Vi holder julefest. Nå. Har de ikke lyst til en småkage? Det er hjemmebag. Tak. Har lyst til at måske synge en julesalme med os? Nå. 1, 2, 3, 4. Højt fra træets grønne top, stråle juleglans, juleglansen. Spille mig, spille lystig op. Nu begynder dansen.
Læg nu smuk din hånd i min. Ikke rør ved den nu sin. Først skal træet vises. Siden skal læses. Tak for sangen. Ja, det var smukt. Glædelig jul. Glædelig jul. Det bruger vi i det offentlige. I thought that was really funny. We were really impressed.